Jeg røver med efter. Så kom. Det er fordi de andre får for... Ja, det sker der ikke noget med. Lån din mad, mor. Rykker ikke. Så må man også sige, at for dens udholdenhed, og den kæmper virkelig for det. Det gør den. Det gør den. Den går ind i kampen. Der er masser af mad her. Jeg ved, hvad der sker, hvis vi bare sidder og kigger på den her. Og holder bolden i hånden. Er det ondt? Ja, lidt. Men det er lidt... Overhovedet ikke. Og de er simpelthen bare gode, de der små.